I dette eksperiment vil vi måle, hvor meget energi per masse det tager at fordampe vand, der allerede er varmet op til 100 grader. Til dette forsøg har vi brugt en elkedel, en vægt, en LabQuest og en computer. Vi har fyldt elkedlen op med vand, hvorefter vi har målt, hvor meget vand vi har fordampet ved hjælp af vægten. Vi har tilsluttet vægten til LabQuesten, som vi har tilsluttet til computeren inde på Lokkerbro. Vi starter forsøget med at fylde elkedlen op med vand, hvorefter vi tænder den. Når vandets temperatur når 100 grader, nulstiller vi vægten og starter en måling på Lokkerbro, en tidsmåling. På den her måde så får vi så vandets masse i forhold til tiden. Det her det er så de formler, som vi har brugt under vores forsøg, og det her det er vores effektformel, som vi brugte, da vi skulle finde vores delta E på vores y-akse. Altså delta E er lige med effekten gange den tid, som vi havde i vores kolonner. Og så har vi vores specifikke fordampningsvarme, eller den form, som vi kan bruge til at finde den, som hedder delta E gange specifik fordampningsvarme gange massen. Og så kan man så isolere fordampningsvarmen, så den så hedder delta E divideret med massen. Og så kan man også isolere massen, så den hedder delta E divideret med den specifikke fordampningsvarme. Og så har vi vores varmefyldeformel, som vi så skal bruge til at finde varmetabet. Som is har H2O et fast rumfang og form, og temperaturen den er under 0 grader Celsius. Grunden til, at den har en fast form, det er fordi, at molekylerne ligger i gitter. De ligger i gitter, fordi at de elektriske kræfter mellem molekylerne holder dem sammen. Dog vibrerer molekylerne stadig, altså de bevæger sig stadig. Og hvis vibrationen den bliver stor nok, så kan de så løsrive sig. Og det gør det, og vibrationen kan så stige, jo højere temperaturen så også er. Og hvis temperaturen så bliver høj nok, og vibrationen bliver stor nok, så løsriver de sig, og gitteret brydes ned, og isen smelter. H2 på væskeformen har et bestemt rumfang, men ikke en bestemt form. Vandmolekylerne ligger og flyder rundt mellem hinanden og påvirker hele tiden hinanden med de elektriske kræfter. De slipper ikke væk, fordi de ligger så tæt, og der hele tiden skabes nye bindinger imellem dem. Som temperaturen stiger, så begynder flere og flere vandmolekylerne at slippe fri, fordi der skabes nok kinetisk energi imellem dem, fordi de vil være så hurtigere. Og så når det så endelig når de 100 grader, så sker fordampning overalt. Så alle steder slipper vandmolekylerne fri. O2 som på gasform, altså vanddamp, udfylder det rum, det er i helt ud. Som O2 som gasform, så fylder det meget mere i det atmosfæriske tryk, end H2 gør på væskeform. Alle de her molekyler, de flyver så rundt mellem hinanden, og de påvirker kun hinanden, når de støder direkte ind i hinanden. Fordi de elektriske kræfter rækkevidde ikke rækker langt nok. Okay, så vi starter med at sætte vores kæde på vægten, og så nulstillede vi den, da vandet begynder at fordampe. Og så kan man så se, at jo længere tid der går, jo mere er vægten blevet minus, fordi at der er så meget vand, der fordamper, så der vil være mere vægt på vores vægt. Og så har vi så fået en graf, der går nedad, fordi vi har tid hen af x-aksen, og så har vi masse på y-aksen, og den falder så massen, jo længere tid der går til kører. Ja, så har vi vores Lokkerbro-graf, hvor vi har massemål i gram nede på x-aksen, og den har vi så udregnet ved, at vi havde sat vores kogekæde med vand, den havde vi sat på vægten. Så havde vi nulstillet den, så vores vægt den gik i minus, når vandet fordampede. Men vi ville jo gerne have en positiv hældningskoefficient, så vi gangede det med minus 1, for at få det samme resultat, bare i positivt tal. Og så har vi delta E målt i joule, hvor vi så har brugt effektformlen, hvor vi har sagt delta E er lige med kogekædens effekt, og så gange tiden, som vi havde i en grafen. Og så har vi så fået vores kolonne. Og så kan man så sige, at når vi har delta E på y-aksen og massen på x-aksen, så må den specifikke fordampningsvarme, det må så være vores hældningskoefficient, som er A. Så vores hældningskoefficient, det er 2368 joules per gram.
høj. En af vores fejlkilder kunne være, at da vi var i gang med forsøget, fik vi et større massetab på grund af, at der var noget af vandet, som der simpelthen sprøjtede ud i stedet for at fordampe. Det vil så resultere i, at vi vil få en lavere fordampningsvarme på grund af, at det vil virke som om, at vi har brugt mindre energi på at fordampe det. Så har vi, at vi skal udregne vores varmetab ved at bruge varmefyldformlen. Og så sætter vi tallene ind, hvor det delta E er lig med massen gange specifik varmekapacitet gange temperaturændringen. Og så sætter vi dem ind, så det er 0,55 kilo gange med den specifikke varmekapacitet for vand, og så gange med temperatur. Og så bliver det så til 103,87 joule per sekund, fordi kilo går ud med kilo, og grad går ud med grad, og så er der joules per sekund tilbage. Konklusion. Vi fik resultatet af vores fordampningsvarme til 2368 joule per gram. Og det er jo så blevet påvirket af en række fejlkilder. Og vores procentvis afvigelse, det er så 4,92%. Og ud fra det kan vi så konkludere, at vores forsøg er gået rimelig godt, siden det er sådan en lille afvigelse.